Vi skal nu høre Poul X. Sørensen fra Esbjerg Fredsbevægelse fortælle om den aktuelle eksplosive teknologiske udvikling, som muliggør, at droner nu kan udvælge et levende mål og tilintetgøre et menneske helt uden menneskelig medvirken. Interviewet blev optaget den 11. juli 2021. Jeg har ringet til Poul X. Sørensen fra Esbjerg Fredsbevægelse, fordi jeg har indtryk af, at du ved en hel masse omkring dræberdroner og i øvrigt automatiserede våben, som kan føre krig uden menneskers indgreb. Det lyder ikke særlig hyggeligt. Så det er jo derfor, at du interesserer dig for det, fordi der er en fejludvikling der. Men værsgo, Poul X. Sørensen. Jo, tak skal du have. Altså, man kan sige, at computerne, de udvikler sig jo utrolig hurtigt. Og der er en, der hedder, Moore's Law, der siger, at computer, de fordobler deres hastighed og hukommelseskapacitet hvert halvandet år. Og den danske avis Berlingske kunne den 24.9. 2019 fortæller, at Google havde lavet en kvantecomputer, der kan lave en beregning på 200 sekunder, som det ville tage almindelige computer 10.000 år om at lave. Så udviklingen den går ekstremt hurtigt. Stephen Hawking, da han levede, vurderede han, at computer de formentlig vil overhale menneskets intelligens i løbet af de næste 100 år, og at kunstig intelligens vil kunne forbedre sig selv gentagne gange. Det er Hawkins vurdering, at vi vil kunne få maskiner, der overgår menneskets intelligens mere end vores intelligens overgår en snegl. Hawking mener også, at det ikke at se det i øjnene vil være menneskehedens største fejltagelse. En superintelligent kunstig intelligens vil være ekstremt dygtig til at opnå sin egen mål. Og hvis de ikke er i overensstemmelse med vores, så har vi et problem. Forestil dig for eksempel, at vi er ved at oversvømme et område for at fremme en bæredygtig udvikling, men der er en myretur i området, og af hensyn til stor forbedring for naturen, lader vi myrerne gå til grunde. Det samme skulle nødigt ske for menneskeheden. Teknologipionerer som Bill Gates, Wozniacki, Elon Musk har givet udtryk for samme bekymring. I en rapport fremlagt fra Europaparlamentet blev det understreget, at forskere og designere af kunstig intelligens til alle tider og alle former skal sørge for, at robotter har en integreret slukknap. Men hvad nu, hvis AI selv finder steder på nettet at overleve, uden at mennesker kan slukke? Eller hvordan kan man slukke nogle droner, man har sendt afsted og givet selv, eller faktisk acceptere, at de selv kører løbet eller krigen? Elias Mosk har også udtalt, at vi ved ikke, hvordan kunstig intelligens vil udtale sig. Den kan blive god, den kan blive ond, men én ting er sikkert, vi kan ikke kontrollere den. Der er allerede eksempler på, at to computer med AI, der blev sat til at tale sammen, hurtigt fandt et sprog, der var hurtigere end menneskets til kommunikation, hvorefter forskerne slukkede. Autonome dræberrobotter eller små droner, der selv kan tænke, træffe beslutninger om, hvem der skal dræbes, selv finde mål, selv trykke på aftrækkeren, er allerede anvendt i krig. For eksempel i Libyen, eller i maj måned sendte Israel sværme af droner ind over Gaza, der opererede uden menneskelig kontrol. De kommunikerede indbyrdes og traf selv beslutninger om, hvem der skulle dræbes. På den måde kan israelske firmaer anvende Gaza som forsøgsområde for deres nyeste teknologi, og israelske firmaer kan prale med, at deres våben er afprøvet i kamp. Hvad nu, hvis en diktator vil bruge kunstig intelligens til at finde alle flygtninge, muslimer, venstreorienterede, fredsaktivister eller andre, som man måtte være uenig med, eller opleve som en trussel og slå dem ihjel? Med droner ville man kunne gøre det, uden at nogen kan finde ud af, hvem afsenderen har været. Hvad nu, hvis AI får kommandoen over atomvåben, eller selv finder en måde at kunne styre atomvåben på? Den amerikanske præsident har jo givet udtryk for, at han mener, at konventionelle våben skal styres af kunstig intelligens. Men hvordan skal fjenden kunne se, om den krydsermissil, der er på vej,
om den er konventionel eller har atomvåben. Atomvåben er jo som bekendt blevet meget små, så det er et uhyggeligt farligt forløb, vi er på vej ind i, hvis vi ikke får det stoppet. I Danmark deltager man end ikke i bøder i FN om det. Der er en række lande, der arbejder på et forbud, indtil videre er der 30 lande, der er imod. Men vi skal jo helst have flere med for, at det kan ligesom nytte noget. Og det, at man, som man har gjort i Israel, sender sværme af droner ind i en kampzone, det viser jo i den grad, hvor selvstyrende de er blevet. Altså det er en sværm af droner, der selv kommunikerer med hinanden, selv træffer en beslutning om, hvad for nogle mål de udvælger og selv affyrer. Så man kan sige, at vi er langt inde i den teknologi, og våbnene produceres. Så hvis vi skal have et forbud, så haster det. Det var sådan lige min bemærkning om det her, Arne. Ja, Poul X. Sørensen. For mig, som nok er klar over, at der var noget der, men når jeg hører dig, så bliver jeg meget bange, fordi man skal virkelig have tillid til, at politikerne de forstår det her og gør noget ved det. Jeg kan forstå, at det er du i høj grad bekymret over. Ja, altså man kan sige, at de danske politikere har jo endelig ikke deltaget i møder i FN. Og som fysikerne er inde på, jamen, altså, så er det jo en katastrofe for menneskeheden, at man ikke forholder sig til det. Og vi har slet ikke haft en debat i Danmark om det her. Og våbnene er produceret, og det er en udvikling, som er i gang. Og man kan sige, altså ud over, at det er utrolig farligt i krig, der er jo ingen, der kan vide, hvordan de algoritmer virker. Vil de algoritmer, som kunstig intelligens består af, vil de opfylde krigens love, eller vil de slå mange civile ihjel? Altså, vi ved det ikke, og der er ikke nogen, der kan kontrollere det. Så der er virkelig mange bekymrende aspekter i det her, som vi slet ikke har forholdt os til. Ja, men er det ikke sådan, at man i FN eller andre steder har forsøgt at lave nogle konventioner omkring at brug af kunstig intelligens, eller det du kalder AI? Jo, altså man har, der er forskere, der har mødtes, der har været sendt rapporter, der er kommet store dyre rapporter også i USA til kongressen derovre, men vi har jo ikke nogen debat af det herhjemme. Altså jeg kan ikke minde, jeg har set en dansk avis, der skriver om det her. Jeg har ikke hørt en dansk politiker udtale sig om det her. Jeg kan ikke mindes, at det har været oppe i Folketinget. Vi er håbløst bagud i den her udvikling, og vi har slet ikke set farerne i det, fordi hvis nogle personer, som det behøver ikke engang at være en regering, det kan være en terroristgruppe, det kan være en ekstrem yderliggående gruppe, det kan være hvem som helst, som kommer i besiddelse af nogle, som kan, eller som har mulighed for at tilegne sig nogle droner, og de vil jo falde i pris, de vil være forholdsvis billige for fat i forhold til andre våben. Så man vil jo få nogle muligheder for at slå andre mennesker ihjel, som de aldrig har haft før. De kan flyve rundt og lave ansigtsgenkendelse, de kan gå på nettet og finde folk via deres mobiltelefoner osv. Altså, de har nogle uhyrelige muligheder for at operere, uden at der er nogen, der ved, hvem der har sendt dem afsted. Altså, teoretisk, så må sådan nogle droner jo også kunne hackes, så at andre sætter sig i besiddelse af dem og bruger dem til deres formål. Ja da, helt sikkert. Det vil det også være. Altså, der er så mange problemer i det der. Det er da fuldstændig ret i. Det er da også en problemstilling, som vi burde tage stilling til. Ikke? Altså, vil vi have nogle våben, der kan slå, eller have nogle maskiner, der kan hackes, og som kan slå mennesker ihjel? Altså, de kan jo blive vendt mod en selv. Altså, det er noget djævelskab, vi er ved at sætte i gang. Har du selv forsøgt at kontakte politikere eller journalister? Jeg har faktisk kun forsøgt at være med til at skabe debat om det.
i forskellige sammenhænge. Men jeg har ikke direkte skrevet dem til nogle politikere og bedt dem om at stille nogle spørgsmål i Folketinget i forhold til det. Det vil jeg give dig ret i. Det bør vi gøre. Ja. Det må vi se at få styr på i fredsbevægelsen og få stillet nogle intelligente spørgsmål til nogle politikere. Det vil jeg godt love dig, at jeg vil prøve at se, om jeg kan få igennem. Ja, og så spørgsmålet om lydhed hos folk, der er fredsaktivister. Der er jo ikke ret mange af dem, desværre. De har meget andet at tænke på. Nej, der skal nok være... Jeg kunne nu let forestille mig, at man kunne nok overtale nogen i Enhedslisten og nogen i SF i hvert fald til at stille spørgsmål til ministeren omkring kunstig intelligens i forbindelse med våben. Ja. Så det må vi arbejde lidt på. Det er du fuldstændig ret i. Ja. Jeg kommer efter, at du holdt et foredrag i en nordisk forsamling for et par år siden, og den fik jeg en kopi af, og den ligger i hvert fald på nettet, så man kan jo ind og høre den. Og det er den ikke. Ja. Ja. Siden da har Israel jo så gået i gang med at lave de der, altså brugt dronesværme. Det er jo noget, de har gjort her i maj måned, i forbindelse med deres kampe i Gaza. Og de har også været anvendt i Libyen. USA har også været anvendt i nogle lande osv. Jamen netop, når det blev anvendt i en krig, og vi har jo hørt om krigen der mellem Israel og Palæstina, så det er mærkeligt ikke blevet nævnt i den forbindelse, at Israel har brugt dem. Men du ved det så. Det er en dansk forsker, jeg har som kilde til det. Hun virker meget pålidelig, så det tror jeg helt sikkert, hun har styr på, at det er rigtigt. Ja. At de har været, jamen, jeg har flere kilder på det. Altså, der er også flere aviser, der har skrevet om det. Jeg har godt nok ikke set nogle danske aviser skrive om det. Men der er flere udenlandske aviser, der har skrevet om, at Israel har brugt dronesværme i krig mod Gaza i maj. Ja. Det danske tidsskrift, Ingeniøren, de plejer sådan set meget interesseret i de tekniske ting, og skriver også om, hvordan det bliver brugt i krig. Det kunne være, at de har skrevet om det. Ja, det kan godt være. Det ved jeg ikke. Men der er ikke nogen, der har skrevet noget om det, uden jeg ved det. Nej. Nej, altså er der jo... Man kan jo søge på nettet efter danske artikler. Så, og det gør Tom Pohman nok, så hvis der var noget, så havde vi nok vidst det. Ja. Men noget andet kom jeg til at tænke på, for flere år siden, der begyndte man at studere droner, og man selvfølgelig sagt det til fredelige formål i Odense, på Odense Universitet. Er det noget, du følger? Nej, men altså kunstig intelligens kan jo anvendes på mange måder, og det er da udmærket, hvis man anvender kunstig intelligens til at for eksempel at finde nogle måder at bekæmpe kræft på. Det ville da være super, hvis man kan det. Men at kæde kunstig intelligens sammen med, at maskiner selv skal have lov til at træffe beslutninger om at slå mennesker ihjel, det synes jeg ikke er i orden. Og der håber jeg, at vi kan få et flertal i Folketinget overbevist om, at de skal være med til at gå ind for et forbud i FN. Jeg kan huske for år tilbage, at der var en underskriftsindsamling blandt forskere, og hvor de lavede en appel til regeringen om at lade være med at bruge kunstig intelligens i våben. Ja. Altså automatisere våben. Ja, det er der. Men det er politikerne jo altså ikke ændret opfattelse til grund af det, men det er rigtigt. Det er lang tid siden, der er nogle tusind forskere, der har kommet med, som arbejder med kunstig intelligens. Og som virkelig ved, hvad det handler om. Men det har ikke været nok til, at politikerne er begyndt at interessere sig for det. Man kan også forestille sig, at det giver gode lønninger for dygtige folk til at arbejde med de ting, fordi politikerne prioriterer det højt, når man har en spænding
i verden imellem stormagterne? Jamen, det er da helt klart, at våbenindustrien er der ikke interesseret i, at vi kan skabe fredelige forhold mellem de forskellige lande. Altså, og man kan sige, at da det var ved at gå, den kolde krig mellem Sovjetunionen og USA æbede ud rundt Sovjetunionens fald, jamen så opfandt amerikanerne jo krigen mod terrorisme. Og nu har man så i den grad, altså den destabilisering, man har lavet af Mellemøsten, den har jo i den grad bevirket, at våbenindustrien har tjent penge. Så det er da helt sikkert, at der er nogle pengestærke folk, som absolut ikke synes, der skal være et forbud mod en ny type våben, som kan skabe en ny oprustningsspiral, som de kan tjene en masse penge på. Men så vidt jeg kan se, så drejer det sig om fredsbevægelsen for at arbejde for afspænding, have kontakt med fredsbevægelser i alle lande, så man som siger nedefra kan dække pres på regeringen og få dem til at arbejde for nedrustning og afspænding og få kigget og lave regler for kunstig intelligens, brug af kunstig intelligens. Det er jo det eneste, vi kan gøre. Ja, det vil jeg også mene, men det må vi jo så gøre. Eller? Ja, og du arbejder videre med det her, kan jeg forstå. Så hvis du har nyt, forhåbentlig positivt nyt, men det er nok ikke, så hører jeg meget gerne fra dig en anden gang. Ja, det vil jeg fint sige. Ja, så mange tak til Poul Erik Sørensen fra Esbjerg Fredsbevægelse, fordi du vil fremlægge din ekspertise, som du som egentlig fredsaktivist har arbejdet med nu nogle år. Så det er godt, at vi får tingene frem i lyset, og så må vi håbe, der er nogen, der vil lytte. Det kan forstå, at du også vil prøve på at henvende dig. Så jeg siger mange tak, Poul. Ja, selv tak, Arne. Ja. Her med slut på interviewet med Poul Erik Sørensen fra Esbjerg Fredsbevægelse, som fortalte om perspektiverne med driver-robotter uden for menneskers kontrol. Man kan også høre indslaget her som podcast på Flygtninge og Freds hjemmeside flygtningeogfred.dk, som også kan tilgås fra ens mobils podcast-app. Og fra YouTube, man søger bare på Flygtninge og Fred, gerne i anførselstegn. På flygtningeogfred.dk kan man også finde væsentlige links til mere oplysninger omkring faren ved kunstig intelligens brugt i krig.